Vinos! Skål og velkommen til vores første program af Far og Søn på Vingård. Ja, jeg hedder Daniel. Jeg hedder Sten. Jeg er far. Og jeg er søn. Og sammen skal vi tage jer med på den her rejse, hvor vi skal smage på vin. Vi skal tale om vin. Vi skal tale om, hvordan man sammensætter vin. Vi skal have jer med på en masse vinsmagninger, hvor vi har gæster i studiet. Og studiet er ikke det eneste sted, vi kommer til at sende fra. Nej, vi rejser jo også til Spanien, hvor vi tager ned til vinbønderne og snakker med dem og smager vinen der. Og så smager vi også vin her i Danmark. Så det man kan sige, det er, at vi tager vinen hele vejen fra tønderne i Spanien og hjem til glasset i hånden. Ja. Og så smager vi det på det dernede, og vi smager på det her. Og der kommer sådan lidt forskelligt, hvordan det bliver. Men vi er både i Danmark, og så er vi også i Spanien. Ja. Salut. Salut. Her på kanalen er vi i tæt samarbejde med La Cuenta Vinos. La Cuenta Vinos kan levere alle de vine, vi præsenterer på kanalen, direkte til din hoveddør. Og det gør du ved bare at trykke på linket nede under skærmbilledet her. Og så kommer det direkte hjem til din dør. Så slipper du også for at skal ud og lede efter det i butikkerne, for det er ikke alt den vin, vi præsenterer, som kan købes i de forskellige butikker. Men det kan den her på hjemmesiden. Og med hensyn til La Cuenta Vinos-dagen. Ja, jeg har jo lavet en lille video, den synes jeg, vi skal se. Det synes jeg også. Den kommer her. La Cuenta Vinos blev grundlagt af Viggo Bjørn og Birte i 1996, hvor de fra deres spanske lager eksporterede vin til flere lande i Europa, blandt andet Danmark, og de havde også et stort salg på Costa del Sol. Viggo Bjørn arbejdede i mange år i et dansk firma, før han søgte til Spanien. Fra 2012 og et par år frem stod det desværre stille på grund af helbredsproblemer. I dag er La Cuenta Vinos 100% dansk ejet, men Viggo Bjørns ånd lever stadig, og vi deler alle sammen den store passion for spansk vin. Passionen for de spanske vine er vores DNA, og det er præcis det, vi er gode til. Derfor finder man kun spanske vine i vores sortiment, og kun den gode af slagsen. Vi er alle enige om, at vi aldrig går på kompromis med kvaliteten. Så derfor er vores slogan kun det bedste fra Spanien. Og Daniel, Ja. du er i gang i en helt særlig uddannelse. Mm. Og jeg spørger, hvorfor er det lige spansk vin? Der er så mange vine i verden, som man kan kaste sin kærlighed på. Hvorfor er det lige den spanske vin, du søger? Hvad er det, man siger i Spanien? Está muchos flores en el jardín, som betyder, at der er mange blomster i haven. Hvorfor skulle du lige til Spanien? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, men jeg har lavet en lille video, som, ja, Jeg tænkte nok. ja, som fortæller lidt om det. Den synes jeg, vi skal se. Det kommer her. Daniel Lindegaard er en ung mand, der ligesom sin far har stor kærlighed til Spanien, og ikke mindst den spanske vin og produktion. På nuværende tidspunkt studerer Daniel til sommelier på Vinakademiet i København. For ham er det ikke kun uddannelse, men hans store passion. Daniel er delvist vokset op i Spanien, hvor han fik den spanske kultur helt ind under huden. Daniel har aldrig glemt de spanske dufte, lyset og det blå Middelhav, bjergene og hvordan han spiste tapas, mens de spanske rytmer kørte i baggrunden. Daniel er med sine 29 år upcoming rockstjerne hos La Cuenta Vinos, og det er lige netop ham, du skal spørge, hvis du vil vide mere om den vidunderlige spanske vin. Ja, Søren.
Ja. Der er sket meget, siden du plaskede rundt i poolen med gule dykkerbriller på. Ja, det var man. Jeg håber ikke, at du fik din passion for vin dengang, da du var i den alder. Nej, dog ikke. Ej, det var i 20'erne, sådan da det startede. Ja, dog. Så nej, det var en... Det startede jo sådan mere eller mindre efter en tur i Marbella. Vi var ude at spise. Vi rejste som turister en tur til Marbella, og vi sad ved strandkanten. Ja, lige præcis. En helt særlig... Her det, når det har været så varmt i Spanien, så ud på aftenen, så bliver det bare helt vidunderligt. Ja. Og kan du ikke fortælle lidt om, hvad skete der da du blev omvendt? Ja, det må man sige. Altså, vi sad jo og fik, pulpo, blæksprutte, og vi fik rejer, vi fik skaldyr, vi fik paella negra for første gang. Det er sort paella. Ja. Og der skulle gå noget vin til den her mad, og så spurgte vi tjeneren, og han anbefalede en vin, eller en specifik drue, som vi har her i flasken her, som hedder Albarino, som kommer fra Galicien. Ja. Nærmere helt bestemt Rías Baixas. Og hvis der er fisk og skaldyr på bordet i Spanien, så er der altså sådan en... Så er der næsten også altid Albarino. Ja. For de ved i Spanien, hvor godt Albarino det klæder skaldyr og fisk. Ja, man har jo den høje syre også, og så har man altså lidt den her saltede note. Men det kommer vi meget tæt på i de udsendelser, der kommer i fremtiden. Og vi håber, at I vil følge os på den rejse, vi skal på. Ja, men nu har vi haft lidt om mig. Ja. Jeg synes, vi skal høre lidt om dig også. Jamen, det gerne. Ja, jeg har lavet en lille video. Jeg glæder mig til at se. Skal vi ikke se det? Vi ser den. Sten Lindegaard er den daglige leder af La Cuenta Vinos. Men han er nok mest kendt i musikbranchen, hvor han har været aktiv i mere end 40 år og stadig er. I 2025 blev Sten Lindegaard tilbudt stillingen som daglig leder i La Cuenta Vinos, men ikke helt uden grund. Sten har siden det første møde med den spanske kultur haft et stort hjerte og passion for Spanien. Kærligheden var så stor til Spanien, at han flyttede dertil med sin familie i 2004. Efter mange års turné med blandt andet Tommy Sebak, var det tiltrængt at træde ned fra scenen et øjeblik og nyde det spanske liv. Selvom Sten i dag bor i Danmark, er en del af ham altid i Spanien. Derfor var det heller ikke svært at sige ja tak til et partnerskab i La Cuenta Vinos. Dette resulterede i, at han oven i købet kunne tage sin søn med, Daniel Lindegaard, hvis passion er endnu større for den spanske kultur, spansk mad, spansk vin, spansk levevis og alt, hvad der er spansk. Derfor denne YouTube-kanal Far og Søn på Vingården. Du har jo altid været i musikbranchen, farmand. Ja, det har jeg jo i næsten 50 år. Tæt på. Så, men jeg har det også sådan, at jeg har været i musikbranchen hele mit liv. Jeg har levet af at være spillemand og producer og hvad der ellers følger med i den branche. Og har rejst hele Europa rundt med musik. Og det har også været fantastisk. Jeg har lavet schlager i Tyskland også, og der var mange sjove ting, jeg har med i kufferten. Men vi havde også efter Grand Prix'et, som også er, hvor vi vandt med Under Stjernerne på himlen. Ja. Der var jeg træt. Ja, det tror jeg gerne. Så vi tog en tur til Spanien, og vi flyttede derned og boede i lige knap 4 år. Ja. Og så flyttede vi hjem igen i 2007, mener jeg det var. Mm. Og det har jeg ligesom du aldrig rigtig glemt. Altså, det sidder i mig. Jeg længes efter Spanien. Hver gang det bliver mørkt i Danmark, længes jeg efter Spanien. Og så da jeg så blev spurgt, om jeg ville arbejde med vin her, så sagde jeg selvfølgelig ja, fordi det var spansk vin, og det er udelukkende spansk vin. Mm. Og
Det kunne også give mig nogle rejser til Spanien, og i og med, at jeg fik lov at tage dig med også, så rejser vi en del i Spanien, møder vinbønder og alt det, der er dejligt i Spanien. Vi har rigtig fået set Nordspanien også. Det er også en rejse i sig selv, fordi tit der fiser man jo til Malaga, og så er man dernede og nyder solen, og så tager man hjem igen. Men vi har virkelig kørt i Spanien. Ja, det må man sige. Vi har set Galicien for eksempel, som er et helt fantastisk sted, og Penedès har vi været i, hvor man laver cava. Og Rioja. Ribera del Duero, og vi har været i stort set alle områder, der er værd at være i efterhånden. Og der har vi også taget en masse video, og det vil vi jo gerne give til jer. Vi vil gerne tage jer med på de rejser, vi har. Vi vil også gerne fortælle om passionen. Men måske allermest kan man sige, at når jeg får lidt spansk vin i glasset, og jeg måske får en Ramon Serrano til, eller en Mancheco, eller hvad det end kan være. Når jeg får noget af det her, lidt oliven, og så en god fredag aften, så føler jeg, at jeg kommer lidt tættere på Spanien. Ja, det er det, jeg har. Og hvis man holder så meget af et område, et land, en kultur, som jeg gør, som jeg nok har smittet dig med, jamen, så er man bare der. Og andre synes måske, det er vidunderligt at tage til Thailand og være der, og det forstår jeg sagtens. Eller Frankrig, eller fransk vin, eller whatever, det forstår jeg sagtens. Men lige i vores tilfælde, der er det bare, at Spanien er der, vi tager til. Og jeg kan tør godt sige det, for jeg har været der i hundredvis af gange. Ja, mere end en gang i hvert fald. Det er lige rigtigt, som du siger. Altså, jeg blev også bidt af det, selvom jeg ikke var ret gammel, da vi flyttede derned. Og mere poolen og stranden og isene og maden. Og maden også. Ja. Altså, det har virkelig... Der er bare noget særligt ved Spanien. Der er noget særligt ved Spanien. Og det er det, som vi vil prøve at give jer i de her programmer. Og vi håber, at nogle af jer kan mærke vores passion for det land. Ikke bare for vinen, men for hele Spanien, som Spanien er. Og det kan man sige, det prøver vi at komme ned i flasken. Ja, lige præcis. Ja. Vi har jo en lille konkurrence. Hvad har vi? Ja, hvor man kan vinde denne dejlige Albarino. Ja. Kan du fortælle os lidt, hvordan det kommer til at foregå? Ja, vi har jo en gæst i vores næste program. Vores næste program er i marts måned. Og der kommer vores gæst, og hvis I kan gætte, hvem den gæst er, så er det den første, der gætter rigtigt, vinder en flaske Albarino. Vores næste gæst er fra Aalborg. Hun er kvinde, og hun kan godt lide en velskænket snaps. Udover Aalborg har hun også et helt særligt forhold til Dyrehavsbakken. Vores gæst har også været mange år i tøjbranchen, og i dag har hun sit helt eget brand, og det hedder... Den konkurrence, den foregår på vores Facebook-side, La Cuenta Vinos. Og den første, der ligesom svarer rigtigt, har vundet den her flaske. Ja. Kvinden, vi skal møde og smage vin med, vi skal igennem 6 flasker vin dagen. Ja, det skal vi altså. Og det er vores smagspakke, som også udkommer på La Cuenta Vinos i marts måned. Den smagskasse skal vi smage på, de forskellige vine. Man må godt spytte ud. Ja, det bliver vi nødt til at sige. Ellers kan det blive en meget lang udsendelse. Ja, det. De vine skal vi smage sammen med gæsten, og gæsten vurderer og smager på det, og forhåbentlig så kan gæsten jo godt lide vores vine. Ja. Det må vi håbe. Selvfølgelig. Ja, må ikke. Vi skal ikke være nervøs. Nej. Og det er så i næste udsendelse, at det sker. Og vi håber, I har haft lidt sjov med far og søn på vingården her i vores første udsendelse. Det er selvfølgelig altid lidt dilettant, når man starter sådan et program som det her. Men Daniel, vi bliver bedre hen ad vejen. Det tror jeg helt sikkert. Tak. Skål. Skål.
hills where the vines are born. The earth is singing, the grapes are sworn. Rioja whispers, Ribera roars.